mor og far, jeg tager i skole. Min mor voldtager min far. Surprise, møgunger! Jeg håber, jeg sagde dem, at jeg husker at lave lektier. Trommel, du skulle da give dig sådan en skid for. Nå, så man kalder mig en løgner. Til næste gang kan du læse den her roman, fister. Men jeg har stævne med ved bowling. Hvad vil du gøre ved det, Ture Frans? Kom an! Okay, okay! Andre, der har problemer. Ah, godt så, for jeg var nødt her at skulle flække håndledet på en anden. Hej, unger. Hvad sker der for dig, man? Er du fresh? Ja, mand. Du kan sgu da ikke bare hugge hans stoffer, mand. Han har sagt, at jeg godt må tage det. Det er helt cool, mand. Det er fedt at være høj på stoffer. Det er som at have sex på grillen. Lad os se ham taberen over hjørnet. De vil ikke være med at drille. Driller de? Nå. Nå, børn. Siden stofferne har sådan en stor påvirkning for os i dag, så må jeg starte med en nem opgave. Hvad er 2 plus 2, Tackle? Kan du svare på det? Hallo, vågn op. Jeg ved ikke, hvad det er. Altså seriøst, wow, ikke os? Tærkel, kom hen til mig. Jeg ved ikke, om I lommerne var. Til næste gang. I går bare i gang med opgave 5 på side 789. I Solvejs mobiltelefon, der ringer midt i timen. Per, det er fordi... Tror du, jeg har en chance til eksamen i år? Nej. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød den her nye serie. I er meget velkommen til at fortælle mig, hvad for en film, jeg skal bruge næste gang i film i virkeligheden. Hvis I har lyst til at støtte os, så husk endelig at tjekke autoen ud i beskrivelsen og i'et op i hjørnet. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Hver gang jeg ser nogen gå ned ad fortovet med sin mobil, der tror jeg altid, at de spiller Pokémon Go. Så er altid sådan, hey, spil sgu da Pokémon Go, man. Ja, sådan. Hvad det hedder det her? Knytnæve? Nej, det hedder det ikke. Brofist, ja, det hedder. Fuck mig, man. Stikker med knytnæve. Fuck, klikker jeg lige på.